God aften og velkommen til Kort og Kontant. I aften har vi besøg af Yrsa Olsen og Åge Kvimark, og emnet er ulighed i samfundet. Yrsa Olsen, hvad er dit syn på samfundet? Jo, altså jeg mener, man kan se samfundet lidt ligesom en organisme, hvor der er nogle forskellige roller, ligesom vi også har roller i samfundet, og alle de roller, de skal udfyldes. Og selvfølgelig så er der nogle roller, der arbejder lidt hårdere end andre for at få det hele til at køre rundt, som i samfundet. Ergo så er der også nogle ting, der er vigtigere. Og man kan se de rollinger lidt ligesom stillinger. De roller lidt ligesom stillinger, som skal udfyldes, hvis du forstår, hvad jeg mener. Hvad har du at sige til det, Åge Kvimark? Ja, så det Åge Kvimark har at sige til det er jo selvfølgelig, at Yrsa hun tager helt fejl. Fordi man kan jo ikke se det sådan, at nogle stillinger er vigtigere end andre. Jeg synes, at alle skal være lige, og at ulighed i første omgang er skarpt, fordi der har været interessekonflikter imellem klasserne. Og det synes jeg har været, det synes jeg er ærgerligt, og det er en fejl, at det er sket på den måde. Fordi at jeg vil gerne have, at alle skal være lige, og en skraldemand er jo for samfundet lige så vigtig som en advokat. Ja, men så skal du tænke på det på den måde, at for at få de her specielle jobs, som jeg betegner som specielle jobs, for eksempel en advokatuddannelse, så skal du også have en speciel uddannelse, og det er ofte lange uddannelser. Og så skal man ligesom lokke nogle mennesker til de her uddannelser, og det gør man ved at give dem høje lønninger. Så på den måde kan man jo sige, at de jobs, som har specielle uddannelser og specielle lønninger, de er lidt vigtigere, fordi det er lidt sværere at få folk til at udføre det arbejde. Ja. Men altså, det kan jo lige så godt, hvis nu en har entusiasmen for at blive advokat, skal han nok blive advokat, lige meget hvad lønnen er. Hvis en har entusiasmen for at blive vejarbejder, eller en, der fejrer skader, så skal han nok også blive det. Det vigtige er, at entusiasmen belønnes, og jeg synes, at en, der har entusiasmen for at få et job med lav løn nu, skal have den samme løn som en, der bliver advokat på grund af pengene. Altså synes jeg, at alle skal have lige løn, og du kan slet ikke, som Yrsa hun siger, så synes jeg, det er underligt at dele op i betydning af, hvad vigtigt et arbejde er. Fordi som sagt, så er en skraldemand lige så vigtig som en læge, fordi at hvis der ikke fandtes skraldemænd, så ville der være skrald over det hele, og det ville jo fuldstændig ødelægge infrastrukturen. Ja, det kan godt være, du siger det jo, men du kan ikke se på det på den måde, fordi her i samfundet nu, der har vi en meget mere nuanceret og mindre grovkornet fordeling. Okay, Mark. Jeg bliver lige nødt til at tale færdig her, selvom Åge er gået. Jeg vil bare sige, at vi har en meget mere nuanceret fordeling af grupperne. Man kan slet ikke dele det sådan op, fordi at for eksempel så kan en vejarbejder også godt stemme liberalt. Det er slet ikke. Vi også. Jeg bliver simpelthen nødt til at skære igennem her. Vi siger tak for i dag.